Moin du, ja, det er Jens Urke, du. Hallo, hallo Helede, hallo. Så der er fanden Garme til Nimbus-træf, du. Fanden en Garme. Og min helt nye Harley Davidson. To hjul og en pot. Den er fanden Garme flot. Fanden en Garme, du. Det er rimt, du. Fanden fløjter, du. Ja, så har jeg fået min lange bagsår. Fanden en Garme, det er pis regnet, du. Så skulle ind og have kaffe i telt. Ja, det var telt var ikke for tæt, du. Ja. Vi var aldrig hvor inden vi fik et kaffedrum, fanden en gammel nok, så skulle jeg jo til alle kaffe op. Så blev jeg endelig skubbet til mig, så fik jeg ikke ski ud af mig selv, og grinekab tøfler, og af for satan, af for helvede, og det var den Jens Papause her med, så måtte jeg have det med en fart, så måtte jeg da sætte i bag, af fanden en gammel nok, og olie ridder ud af telt, og fanden en gammel, og ha ha ha, så sætter der det i bag, af du, ha ha. Ja, det var egentlig helt godt, for det kan døfle her lidt for godt.